Ja, god aften. Velkommen til Lundbeck Fond Lecture. Lundbeck Fonden holder de her lectures for at brede den forskning, de støtter. De støtter simpelthen noget af det fremmest, nogle af de dygtigste forskere i Danmark. De resultater, den viden, de sidder inde med, deres frontforskning, vil de gerne brede ud til den brede befolkning. Så det er derfor, vi holder de her lectures. Og mit navn er Charlotte Kolby. Jeg er videnskabsjournalist her på Experimentarium, og jeg vil være ordstyrer her i aften. Vi har en forsker, der skal haste tilbage til Aarhus, så derfor, nogle af jer genganger, nogle af jer kan jeg kende ansigterne på, jeg har været mange gange. Normalt så har vi det sådan, at vi holder oplæg, og så har vi spørgerunde til allersidst. Den her gang så holder vi oplæg, så har vi spørgerunde, så holder vi oplæg, så har vi spørgerunde. Vi har jo tre oplægsholdere i aften. Så sport, usundt, sundt eller usundt. 47% af den danske befolkning regner man med er overvægtig. Det vil sige, at de har et BMI over 25. Heldigvis er vi så blevet mere og mere aktive i løbet af de sidste 20 år. Så på trods af, at mange af os er overvægtige, så dyrker vi trods alt motion. Og det kan Christian Skovgaard, der bliver den første oplægsholder, blandt andet fortælle mere om. Og så er det så også, at nogle gange så kammer det over, så kommer man til at dyrke for meget motion, eller at dyrkning af motion fylder så meget i ens liv, at det går ud over andre dele af ens liv. Og det vil Mi Bæk Lichtenstein fortælle om. Men lad os lægge ud med det samme med Christian Overgaard. Jeg sagde ikke kaldt dig Skovgaard før, det må du undskylde. Der er lektor for Institut for Folkesundhed på Aarhus Universitet. Velkommen til. Tak. Tak for det, Charlotte. Og jeg hedder Christian Overgaard, så er den på plads. Der var en ting, som du sagde, som jeg var rigtig glad for at høre, nemlig det der med, at I gerne ville brede de forskeres viden ud, som havde fået penge fra Lundbeck Fonden. Eftersom jeg ikke har fået penge fra Lundbeck Fonden, så kan jeg jo høre, så skal jeg sende en ansøgning nu her næste gang. Så. Men jeg tror, grund til, at jeg er inviteret, det handler jo om det her emne, som hedder om sport. Hvornår er det sundt, og hvornår er det usundt? Og min viden om det, den kommer fra min... Dels fra mit virke som lektor, som blev sagt på Institut for Folkesundhed, hvor jeg arbejder på idrætsuddannelsen, og mit arbejde det går blandt andet ud på at undervise og forske i træningsfysiologi og i træning og sundhed. Men en anden lille post, jeg har, det er også, at jeg er deltager eller medlem af noget, der hedder Vidensråd for Forebyggelse, som er sådan et råd af uafhængige forskere, som har til formål at prøve at bibringe evidens for, hvordan vi skal forebygge her i Danmark. Og en af de ting, som vi har lavet i det her råd, det er en rapport om emnet supermotionisme. Og den rapport, den er et billede af der, og den har jeg stående her, og så er der faktisk også lagt nogle eksemplarer af den ud på bordene herude, og jeg kan se, at nogle af jer allerede har fundet den. Og den er velkommen til at tage, den er gratis. Den blev lavet sidste år, og jeg var en af medforfatterne. Mia Lichtenstein, som kommer og taler senere, var også en af medforfatterne, og så var der nogle andre, og vi skrev så om nogle kapitler, hvad især om det, vi vidste noget om. Og det, som vi var interesseret i at finde ud af, det var, om de her... Om der var... Ja, undskyld. Kan I ikke se mig? Jeg stiller mig lidt højere op her. Men jeg skal også kunne se den her, så... Okay. Det vi var interesseret i at vide, det er om det her supermotionisme som fænomen, det er et, om det kunne forestille sig at være et sundhedsmæssigt problem. Men først så kan vi måske spørge, hvad er egentlig en supermotionist? En supermotionist, sådan som vi definerer det, det er en person, som bruger mange timer på træning, og her har jeg bare skrevet mere end en time om dagen. Det kan variere lidt, det afhænger af, hvad det er for en type træning, om man vil kalde en person, der cykler en time om dagen, en supermotionist er måske lidt usikkert, men en, der løber en time om dagen, vil måske nok komme ind i den kategori. Det er en person, der træner hver dag, og så er det en person, der træner hårdt. Det er det, som vi kalder for supermotionister. Hvis vi sådan skal
kigge på, hvor mange mennesker, der kan være supermotionister, så har vi en undersøgelse, der hedder Danskernes Motionsvaner, hvor vi kan hente nogle data fra. Og i den undersøgelse, der kan man blandt andet se, at der er ca. 67%, eller 2/3 af os, der motionerer, eller indgiver at motionere regelmæssigt. Men ud af dem, så er der kun 5%, som siger, at de træner, bruger så mange timer som det her, og træner hver dag. Cirka 5%. Men det, man ikke kan se i den rapport, det er, hvorvidt folk de træner hårdt. Så det er derfor, jeg skriver, der er under 5%. Fordi i de her 5%, der er der også alle de mennesker, som bruger mange timer på for eksempel bare gå, eller spiller meget golf, og så cykler de måske en tur hver dag, eller noget den stil. Så alle de lavintense motionsformer er sådan set også talt med her. Så der er nok betydeligt under 5%. Da vi så lavede den her rapport, så kom der også lidt omtale af den, og den kom i avisen, og en af overskrifterne, det var, at eksperter siger, at hård motion er ufarligt. En anden overskrift, en samme avis, jeg tror endda samme dag, det var læge, pas på faretegn, hvis du er supermotionist. Så I kan godt se, at der var lidt uenighed. Og det er faktisk uenighed om det her. Altså, vi er ikke enige om, hvorvidt det egentlig er farligt at være supermotionist. Og man kan sige, at formålet med det, som jeg vil prøve at tale om i dag, det er at give jer et indblik i, hvorfor vi er uenige. Prøv at få jer til at forstå, hvorfor vi ikke lige kan blive enige om den ene af de her to overskrifter. Men først så tager vi lige en lille omvej her. Fordi nu starter vi med en påstand. Vi påstår, at træning er sundt. Jeg påstår, at træning er sundt. Der er mange andre, der har påstået før mig. For eksempel ham her for ca. 2500 år siden, Hippokrates, han sagde sådan noget i retning af, alle dele af kroppen, der er skabt til at blive brugt, vil forblive sunde og raske, hvis de bruges på den rigtige måde og trænes tilstrækkeligt. Men hvis kroppen ikke bruges, så vil den blive syg, og den vil skrumpe, og den vil blive gammel før tid. Så det er der sådan set mange mennesker, der har sagt, og mange kloge mennesker, der har sagt i lang tid, men nu om dagen, der er vi ikke tilfreds med, at der er en klog person, der siger et eller andet. Nu vil vi også gerne have nogle beviser for det. Vi vil gerne kunne bevise, at træning er sundt. Så hvordan gør man så det? Jeg vil starte med at sige, at man kan jo selvfølgelig også diskutere det her med, hvad er sundhed egentlig? Altså, træning er sundt, men hvad betyder sundhed? Og det findes der mange forskellige definitioner på, hvad sundhed er. Jeg vil holde mig til en meget simpel definition, som handler om, at sundhed det handler om at undgå kroniske sygdomme og dermed undgå at dø for tidligt. Og det er selvfølgelig kun en lille del af, hvad sundhedsbegrebet ellers i øvrigt kan dække. Men jeg er sikker på, at nogle af de efterfølgende talere, Mia og Torbjørn, de vil komme ind på andre elementer, blandt andet den psykiske eller mentale sundhed. Men hvis vi nu skal bevise det her med, at træning er sundt, så er den fineste måde, man kan bevise noget på inden for sundhedsvidenskaberne, det er ved at lave et lodtrækningsstudie. Og et lodtrækningsstudie, det laver man på den her måde. Man tager sin population og piller en stikprøve ud af den. Man spørger nogle folk, om de vil være med i et forsøg. Og når man så har den her stikprøve, så laver man lodtrækning og deler stikprøven op i to grupper, en kontrolgruppe og en træningsgruppe. Den her træningsgruppe, den får så lov til at træne en periode, og i mellemtiden så laver kontrolgruppen ingenting. Og bagefter så kan man så måle, om der er forskel på sundheden i de to grupper, kontrolgruppen og træningsgruppen. Fidusen ved sådan et lodtrækningsstudie, det er, at fordi der er trukket lod mellem de her to grupper, så de her to grupper, kontrol og træningsgruppen, de er ens. Ja, de er i hvert fald statistisk set ikke forskellige fra hinanden. Og derfor så må vi regne med, at hvis man bagefter laver en anden måling af sundhed på de her grupper, og man kan se en forskel mellem grupperne efter de her, den ene gruppe har modtaget en træningsintervention, og den anden gruppe har lavet ingenting, jamen så må den her forandring i sundhed skyldes træningen. Og den slags lodtrækningsstudier, dem er der lavet mange af, og overordnet set, så kan man sige, at det viser jo, at træning forbedrer konditalet og muskelstyrken og kropssammensætningen, for mere muskelmasse og mindre fedtmasse, hvis vi træner, for forbedrer vores blodtryk, hvis det er højt, så bliver det sænket, for forbedrer vores kolesteroltal. Og en række andre risikofaktorer er også påvirkelige af træning. Alle de her ting, det er ting, som vi ved er forbundet med
en ændring i risikoen for at udvikle sygdomme. Så hvis man får de her positive effekter, som træningen giver, jamen så burde man jo få en reduktion i risikoen for at udvikle sygdomme og for at dø for tidligt. Men hvis vi gerne vil bevise det, hvis vi gerne vil bevise, at man ikke dør tidligt, eller at man dør senere, eller ikke udvikler sygdomme, hvis man træner, så kunne man selvfølgelig sige, jamen så skulle vi da bare lave et lodtrækningsstudie, hvor vi tager en masse mennesker, og så lader vi dem træne den ene gruppe, og så lader vi den anden gruppe ikke træne, og så venter vi til de tilstrækkeligt mange af dem er døde eller har fået sygdomme, og så tæller vi. Det er bare en lille smule uetisk at tage så mange mennesker og putte dem enten i en træningsgruppe eller en kontrolgruppe, fordi så skal man styre personers fysisk aktivitetsadfærd over rigtig mange år, og man skal gøre det med rigtig mange mennesker, så derfor så får man ikke lov til at lave sådan nogle studier. Så de findes faktisk ikke, når det drejer sig om endemål, der hedder sygdom og træning. Eller sygdom og død, undskyld. Så hvis man vil sige noget om, hvorvidt træning det påvirker risikoen for sygdom og tidlig død, jamen, så laver man en anden type studier, som ikke er helt lige så fint som lodtrækningsstudier, men som godt kan bruges alligevel til at sige noget om det her. Der laver man et observerende studie. Starter på samme måde med, at vi har en population, som vi piller en stikprøve ud af. Men nu går vi så ind, og så spørger vi folk, eller måler, om de træner eller ikke træner. Og så deler vi dem op efter det. Så vi har en gruppe, der ikke træner, og vi har en gruppe, der træner. Men nu kan jeg godt se, også på farverne her, at de her grupper, de er ikke forskellige, fordi de er jo ikke delt op ved lodtrækning, de er delt op ved et spørgsmål, om de træner eller ej. Men når man så har fulgt dem i en række år, så kan man så måle, om der er forskel i grupperne på dødeligheden eller forekomsten af sygdomme. Og det kan man så angive som en eller anden risiko for død. Den kan måske ligge på 10% i den ene gruppe og på 5% i den anden gruppe. Og der er altid en vis usikkerhed på det her estimat. Så hvis der er nogen, der fortæller jer, at der er så stor risiko i en population, og de ikke siger noget om usikkerheden, så skal I straks blive skeptiske. Der skal være sådan en lille angivelse af usikkerheden på, ellers har de ikke fortalt jer hele sandheden i hvert fald. Man kan ikke sige det med 100% sikkerhed, hvad risikoen er i en bestemt gruppe. Nogle gange så gør man så det, at man siger, jamen vi tager udgangspunkt i en gruppe, for eksempel træner ikke gruppen, og så siger vi, at den har en risiko på 1. Man har selvfølgelig ikke en risiko på 1 for at udvikle en eller anden sygdom, men over en årrække, men hvad hedder det? Det er bare for den relative risiko, den er 1, ikke? Og så måler vi den anden gruppes risiko i forhold til. Men stadigvæk, det vigtigste i det her, det er så, at man kan sammenligne de to grupper, men man kan kun rigtig sammenligne dem, hvis man har lavet en ordentlig justering. Fordi som jeg sagde, så er de forskellige, de her grupper. Det kan være dem her, der ikke træner, de ældre. Og hvis man er ældre, så har man også større risiko for at dø over en bestemt årrække. Man har større risiko for at udvikle nogle af de her alvorlige kroniske sygdomme. Det kan også være, at de har en anden kønsfordeling. Det kan være, at der er flere mænd i den her gruppe, der ikke træner. Og mænd, de dør jo også tidligere end kvinder. Så det skal man justere for. Så man går ind og justerer for alder og køn. Og det kan også være, at der er forskel på BMI. Og det kan være forskel på en hel række andre faktorer, som måske ikke direkte er relateret til deres træning. Så det er først, når man har lavet en ordentlig justering, at man kan se, om der egentlig er en forskel imellem grupperne. Og det er egentlig det, som folk tit kommer op og skændes om omkring sådan nogle forskningsresultater, det er, at de siger, jamen okay, vi har lavet det her studie, der viser sådan og sådan, og så siger folk, jamen I har ikke justeret for det og det. Og så tror man ikke helt på det alligevel. Men der findes massevis af observerende studier, og der findes også massevis af dem, som er gode, hvor man er meget omhyggelig med at justere for de her forskellige faktorer, der kan være forskel mellem grupperne. Og overordnet set, så kan man sige, at de her studier, de viser, at træning det mindsker risikoen for hjertekarsygdomme, det mindsker risikoen for diabetes, og det mindsker risikoen for tidlig død. Så det er jo nogle ret væsentlige ting. Der er også nogle andre sygdomme, som kan, hvad hedder det, risikoen kan påvirkes for. Der er nogle typer cancer, der er også nogle depressioner og sådan noget, ved man. Så der er også nogle mentale sygdomme, som kan påvirkes af træning positivt. Så overordnet set, så peger det jo i retning af, at træning er sundt i hvert fald. Jeg vil bare vise jer en enkelt af de her mange studier, som har vist det her. Og det er ikke fordi, at det er et studie, der er sådan banebrydende på den måde, men,
Men jeg skal bruge det igen senere, så I kan lige så godt få lidt at vide om det her studie her. Det er Østerbro-undersøgelsen, den er lavet her i København, hvor man har taget over 18.000 deltagere, og blandt dem der var der ca. 1.800, som var joggere. Der var også nogen, der cyklede, og der var nogen, der gik osv., det har man også kigget på. Dem har man så fulgt siden starten af 70'erne, og så har man så målt på, hvor mange der døde i den her mangeårige periode, og lavet en relativ risikoberegning her, kalder man det hazard ratio, men det er lidt det samme som en relativ risiko. Og der kunne man så se, at folk, hvis I ikke kan læse det, så står der ikke jogger her, dem har man sat til at have en relativ risiko på 1, og dem, der jogger, de har en relativ risiko på omkring 0,6 blandt mændene, og hos kvinderne er det nogenlunde det samme. I kan stadigvæk se, at der er lidt usikkerhed på det, men de her usikkerhedsintervaller, de markerer, at usikkerheden på en estimat, den går derop til og derned til, ikke? Så den er i hvert fald sundere. Det vil sige, det er med sikkerhed sundere at være jogger end ikke jogger, hvis vi tror på alle justeringerne osv. Både hos mænd og hos kvinder. Det er jo som sagt bare et af mange studier, så det, de fleste de viser det her, at forskellige former for træning, det giver en mindsket dødelighed, og det giver en mindsket forekomst af hjertekarsygdomme og diabetes. Så vi kan jo egentlig godt tage os og sige, at det er bevist. Træning er sundt. Det sagde jeg også for 14 dage siden i Aarhus, og så var der i hvert fald mindst en i publikum, der blev rimelig provokeret af det her, fordi at han var kirurg, og han havde siddet og repareret på alle de her folk, der spiller fodbold og håndbold og sådan noget der. Så han synes ikke, det var sundt. Men altså, jeg har jo sagt, at jeg vil holde mig til, at sundhed, det betød, at man ikke dør for tidligt, og at man ikke udvikler de her alvorlige kroniske sygdomme. Og der har jeg så ikke talt sportsskaderne med. Men det, der egentlig er spørgsmålet her i aften, det er, om det er sundt at træne for meget. Eller ikke for meget. At træne meget. Hvis det er for meget, så er det selvfølgelig ikke sundt. Det var egentlig det, vi skulle snakke om. Så vi er nødt til at prøve at få et eller andet greb på, hvilken dosis skal der til for at opnå en given mængde sundhed. Så spørgsmålet er, hvad betyder træningsdosis for risiko for død? Og der går vi tilbage til Østerbro-studiet her, som også kalder Copenhagen City Heart Study på engelsk. Og der har man så taget de her mennesker i studiet, og stadigvæk har man sin ikke-joggergruppe, men så har man taget og delt de 1.800 jogger op i 4 grupper. Og så har man sagt, dem, der træner jogger mindre end en uge en time om ugen, mellem 1 og 2,5 timer om ugen, mellem 2,5 og 4 timer om ugen, og mere end 4 timer om ugen. Og det, man godt kan se her, det er, at risikoestimaterne er jo ikke helt ens i de her forskellige grupper. Så da man så det her mønster her for risikoestimater, jamen blev man opmærksom på, at det måske tegnede sådan en kurve, hvor der var en nedadgående risiko ved lave doser, men så var måske en opadgående risiko igen ved højere doser. Det kunne man så beskrive som en U-formet kurve, hvor man fik en reduceret risiko, hvis man joggede lidt, men hvis man joggede meget, så fik man faktisk en risiko, der ikke var bedre, end hvis man slet ikke lavede noget jogging. Men det, I skal være opmærksom på her, det er, nu har vi jo taget de her jogger og delt dem op i 4 grupper, så nu er usikkerhederne på estimaterne meget større, end de var før. Så det er kun med nød og næppe, at de her egentlig er signifikant forskellige fra ikke-joggerne, og de her over er ikke signifikant forskellige. Men hvis man nu ville, så kunne man jo også godt lægge en fortolkning ind, der hedder, at det her det er en L-formet kurve. Vi har en reduktion i risikoen ved jogging, som måske bliver bedre op til et moderat niveau, og så bliver den ikke bedre derefter. Det ligger stadigvæk inden for usikkerhedsintervallerne at lægge en L-formet kurve ind her. Så det er man sådan lidt, det er egentlig det, diskussionen går lidt på, det er, er det en L-formet kurve eller en U-formet kurve? Nu vi sagde, at der var 1.800 joggere ud af 18.000 mennesker med i det her studie. Det lyder måske umiddelbart som mange, men det er jo ikke særlig mange, når vi alligevel får så store usikkerheder på risikoestimaterne. Der er lavet nogle få andre studier, som kigger på det her, og som kigger på det ud til nogle store eller høje doser af træning. Det er faktisk ikke så mange, der har populationer med, der er supermotionister. Vi skal måske sige, at de her mere end 4 timer om ugen jogging, jamen er det overhovedet supermotionister? Det er det i hvert fald ikke alle sammen. Det er,
det er nogle joggere, som jogger lidt mere end moderate, og så er supermotionisterne selvfølgelig også i den gruppe. Men altså, vi sagde jo, at man skulle træne mere end en time om ugen for at være en time om dagen for at være supermotionister. Dem her, de træner kun mere end, ja, lidt over en halv, ikke? Nogle af dem. Nå, men anyway, lad os gå videre til det andet studie her. For jeg vil ikke gennemgå alle de forskellige studier, der er lavet på det her med træningsdosis og dødelighed, men bare tage det seneste nye, der er kommet frem, og som faktisk også er det allerstørste, som jeg har set. Det inkluderer over 600.000 voksne deltagere. Det er så et amerikansk studie, så det er ikke danskere, der er målt på, men alligevel så kan det godt give os en idé om, hvordan mønstret ser ud. Her har vi igen den her relative risiko, hvor vi har sat dem, der ikke motionerer overhovedet, til en risiko på en, og man kan se, at bare man motionerer en lille smule, så får man en reduceret risiko, og man bliver ved med at få mindre og mindre risiko ind til et eller andet niveau hernede. Men hvad er det så for noget, vi har på x-aksen her? Jamen, det er noget, vi kalder for MET-timer per uge. MET, det er en eller anden intensitetsmål. Det er det, man kalder en metabolisk ekvivalent. Hvis man er i hvile, så har man MET på 1. Hvis man går, så har man MET på 3. Hvis man løber, så har man MET på 7, eller sådan noget i den stil. Så hvis man har 7,5 MET-timer per uge, så svarer det til, at man løber 1 time om ugen. Sådan cirka. Let løb. Det er under det niveau, som Sundhedsstyrelsen anbefaler. Sundhedsstyrelsens anbefalinger, de ligger jo på de her en halv times moderat intensitetstræning om dagen. Og det er ikke så langt fra den anbefaling, som amerikanerne har. Det, man har skrevet hernede, det er, hvor mange gange svarer det her niveau til Sundhedsstyrelsens anbefaling. Det er den amerikanske Sundhedsstyrelsens anbefaling, men den er som sagt tæt på den danske. Ikke? Så her har vi dem, der følger Sundhedsstyrelsens anbefaling. De får en markant risikoreduktion, men også dem, der kun træner det halve, de får egentlig også en risikoreduktion. Dem, der træner mere, 2-3 eller 3-5 gange så meget som Sundhedsstyrelsens anbefaling, jamen de får en endnu større risikoreduktion, end dem, der kun lige følger anbefalingen. Men hvad sker der så herude? Det er jo det, vi er interesseret i. Jamen kommer man ud og træner med over 10 gange Sundhedsstyrelsens anbefaling, altså 75 MET-timer om ugen, så er vi altså, taler vi altså om rigtige supermotionister, fordi der kan man løbe stærkt, eller løbe moderat hurtigt, i hvert fald i 10 timer om ugen. Ikke? Så det er supermotionister, vi har herude. Alle sammen er supermotionister. Jamen, hvordan ser det så ud her? Jamen, det ser ud, som om det går lidt opad igen. Ikke? Der er en risikoestimat, som stiger en lille smule, men igen, jeg ved ikke, om man kan se det, den er lidt tynd her. Vi har usikkerhedssøjlerne her. De bliver jo enormt store. Og hvorfor gør de det? Jamen det gør de, fordi selvom vi har 600.000 mennesker med her, så er det kun cirka 0,5% af de 600.000, som befinder sig i den her gruppe her. Det var det, jeg sagde med, at det var under 5%. I Amerika der er vi helt nede på 0,5% i hvert fald i den her population. Ikke? Så derfor så bliver det stadigvæk usikkert, det her. Og vi kan stadigvæk godt tegne en L-formet kurve. Vi kan ikke tegne en U-formet kurve, vel? Det er vi enige om. Ikke? Den går ikke helt tilbage til samme niveau som dem, som ingenting laver. Men vi kunne måske også godt tegne sådan en lidt omvendt J-formet kurve, ikke? Hvis vi nu skulle kigge på estimatet her. Så det kan godt være, at det optimale for ens sundhed eller dødelighed, det ikke er at træne allermest. Det er måske et eller andet moderat højt niveau. Så hvis I kan forstå det, så har I forstået, hvad uenigheden går ud på. Det er egentlig det, som vi er uenige om. Det er, hvordan skal vi fortolke den her kurve? Er den L-formet? Er den U-formet? Eller er den omvendt J-formet? Var der et spørgsmål? Nej. Altså, I er velkommen til at spørge om alt det, jeg har lyst til lige bagefter. Fordi nu fortsætter vi så lige. Vi tager lige en lille hurtig opdatering her. De fleste studier, de kan understøtte sådan en L-formet dosis-responskurve. Der er nogle ganske få studier, der kan understøtte en U-formet kurve, men de fleste, de peger nok i retning af, at det er nok sådan en omvendt J-kurve, altså hvor det optimale niveau, det ligger lidt under supermotionisme, og så er det lidt mindre optimalt at være supermotionist, hvis vi tager det sundhedsmæssige. Så det er sundt at træne meget, men det er ikke nødvendigvis optimalt. Men man kan på den anden side heller ikke sige, at det er bevist, at det er usundt at være supermotionist, fordi vi har stadigvæk de her store usikkerheder, når vi skal vurdere risikoen blandt supermotionister.
Men hvis vi nu tror på, at der er en negativ effekt af at træne rigtig meget, hvordan kan vi så egentlig forklare det? Hvordan kan det være, at det skulle øge vores dødelighed, hvis vi træner rigtig meget? Jamen det kan man forklare ved, ud fra det perspektiv, at man kan se på træning som en form for stress. Træning, det stresser vores organisme, det stresser vores væv, og det er vores væv egentlig ret god til at håndtere. Når vores muskler bliver stresset af træning, så reagerer de ved at genopbygge sig selv og blive endnu stærkere, end de var før. Så det er egentlig hele det der, det fundamentale princip i træning, det er det her stress, det nedbryder vævet en lille smule, men så har man en restitutionsperiode, hvor vævet af sig selv genopbygger sig til et niveau, der var endnu højere end før. Og så kan man træne igen og restituere igen, og så kommer man gradvis højere og højere op. Det kræver, at man har den rigtige balance mellem træning og restitution. Hvis nu, at man i stedet for har et forhold, der ser sådan her ud, hvor man træner, og så begynder man på det næste træningspas, på et tidspunkt, hvor man ikke er fuldt restitueret, og det næste træningspas, og det næste træningspas, så bliver stresset større end den her superkompensation, som opstår i restitutionsperioden. Og så får man en negativ effekt af træningen. Det er også det, der sker ved overtræning. Hvis man nu forestiller sig, at det kunne ske for eksempel på vores hjerte også, den her proces, så kan man godt forestille sig, at hjertet det kunne blive slidt af for meget træning, og af at træne for ofte. Og det er egentlig den basale teori, der ligger bag det her med, at det skulle kunne være farligt at være supermotionist. Men hvis du tager sådan nogle supermotionister, så kigger på, hvordan ser deres hjerte egentlig ud, når hvis man undersøger det. Så hvis man får sådan en supermotionist eller en eliteatlet ind på en hjerteafdeling, så vil de måle på hjertet, så vil de straks sige, at det her det er ikke normalt, det her hjerte. Det slår for langsomt, og hvis de kan scanne det, så kan de også se, at det er større end det normale. Og sådan noget. Så det kalder man så et sportshjerte. Men det er ikke farligt at have et sportshjerte. Her var bare lige et eksempel på en, der havde et sportshjerte. Ham her, Indurain, han er jo kendt for at have en ekstremt lav hvilepuls. En hvilepuls omkring 30 og sådan noget i den stil. Men både supermotionister og eliteatleter, de kan udvikle sådan et stort hjerte, der slår langsomt. Men det er faktisk sådan, at sportshjerte, det er typisk et sundt hjerte og et stærkt hjerte, og det er egentlig ikke, selvom det ligesom falder ud for de normale kliniske grænser, og lægerne vil sige, at det ser unormalt ud i hjertet, jamen så ved man også, at sportshjertet, det trods alt ikke er farligt at have. Og den anden ting, man ved, det er, at forandringerne i sportshjertet, både størrelsen og rytmen, jamen, de vender typisk tilbage, når man vender tilbage til en mere moderat motionsadfærd. Det er faktisk også Indurain, der er her. Så vi regner med, at han har mere moderat motionsadfærd på det her tidspunkt, og han kører også på en almindelig cykel, og han har sandsynligvis også et almindeligt hjerte, mere eller mindre. Fordi forandringerne, som sagt, er reversible. Der er én ting, én hjertesygdom, som man har kunne bevise, at eliteatleter og supermotionister, de hyppigere får end andre mennesker. Og det er det, man kalder for atrieflimmer. I skal ikke kunne læse alle de her små ting her. Men det er sådan, at hvis man har et almindeligt hjerte, så starter hjertets puls med en elektrisk aktivitet i hjertets forkammer. Og den skal så sendes dels til det andet forkammer, der er to forkammer, så skal den dels sendes ned til noget, der hedder sinusknuden, som så, eller slutter til atrioventrikulærknuden, som så sender det videre til hovedkammerne. Og det giver sådan en normal hjerterytme. Men nogle gange, så kan man godt have et atrie, som starter mange elektriske impulser op på en gang, og det er, hvis man har det, der hedder atrieflimmer. Og det giver så også en uregelmæssig rytme af hovedkammer, og så får man en for hurtig puls. Men faktisk, så er det ikke noget, som er decideret dødeligt at have atrieflimmer. Det kan det være i kombination med andre risikofaktorer. Folk, der har atrieflimmer, og som samtidig er stærkt overvægtige, har diabetes eller ryger meget, de har en større risiko for at få blodpropper, og det kan selvfølgelig være dødeligt. Men atrieflimmer som sådan er ikke typisk noget, man dør af, men det kan være meget ubehageligt at have. Og det kan også være, at man skal have behandling for det, enten medicinsk, eller man skal have elektrisk stød for at få hjertet tilbage i normal rytme. Så det er selvfølgelig ikke en rar ting at få.
Men som sagt, det er ikke noget, der påvirker, sandsynligvis ikke noget, der påvirker dødeligheden hos supermotionister, fordi de jo netop ikke har alle de her andre risikofaktorer i kombination med atrieflimmer. Så de er større risiko for at få atrieflimmer, men jo langt mindre risiko for at være diabetikere eller overvægtige. Ikke? Men vi ser også det her pludselige hjertestop under løb. Hvor kommer det så fra? Det har jeg sikkert læst om i avisen, at der var en, der døde under et maratonløb, eller måske endda to, eller et eller andet i den stil. Og det har man faktisk kendt i temmelig lang tid. Vi kan faktisk gå helt tilbage til grækerne igen her, de gamle grækere, fordi den første maratonløber nogensinde, han hed Fidipides, han løb fra maratonsletten og ind til Athen, hvor han skulle bringe bud om sejren over perserne. Og der kom han så ind, og så sagde han, fryd jer, vi har vundet, og så faldt han død om på torvet i Athen. Så den allerførste maratonløber, han døde faktisk af det. Men det er forholdsvis sjældent, at det sker. Der er en stor amerikansk undersøgelse, som har undersøgt næsten 11 millioner løbere, som har løbet halvmaraton eller maraton, og man finder cirka et hjertestop per 100.000 maratondeltagere. Så hvis vi ser på Copenhagen Marathon, jamen, så er det et andet sted mellem hver 6. eller hver 10. år, der skulle være et hjertestop i det løb med den nuværende deltagerantal. Det er sjældnere i halvmaraton. Det er sjældnere hos kvinder end hos mænd. Muligvis fordi de forbereder sig lidt bedre, inden de stiller op til et maratonløb, end nogle mænd gør. Det kunne være det. Cirka 71% af de her hjertestop, de var dødelige. Og det, hvorvidt de var dødelige, det afhængte blandt andet af, om der var tilskuere til stede, som vidste, hvordan de skulle hjælpe ved hjertestop. Så det er altså ret sjældent, at det her sker. Og når man kigger efter, så skyldes det typisk, ja, det kommer lidt an på alderen, men det skyldes typisk en medfødt hjertefejl, eller det kan være en erhvervet hjertesygdom, som er årsagen. Men stadigvæk, selvom det er sjældent, så kan det godt være, at man siger, at det gider vi simpelthen ikke have. Det kan ikke nytte noget, at folk skal falde døde om, fordi de løber et løb her i vores by eller her i vores land. Så hvad så, hvis vi bare forbyder alle maratonløb? Kunne vi ikke gøre det? Og så vil vi måske opnå en reduktion i folk, der faldt døde om. Det er faktisk en amerikansk undersøgelse, der har sammenlignet den risiko, man havde for pludselig død under maratonløb, med risiko for død ved en trafikulykke i en periode, der svarede til den periode, hvor vejene var lukket på grund af maratonløbet. Der har man taget søndagen inden maratonløbet, så har man sammenlignet de veje, som maratonruten bestod af, og så har man talt, hvor mange trafikoffere var der her, og så har man talt, hvor mange døde under maratonløbet i den tilsvarende periode næste søndag. Og så fandt man ud af, at for hver dødsfald, der blev registreret under maratonløberne, der var der 1,8 dødsfald i trafikken på den samme strækning på de dage, hvor der var åbne veje. Så det ser faktisk ud, som om det ville være omvendt. Hvis det var sådan, at vi forbød alle maratonløb, så ville vi gøre det værre. Vi skulle faktisk hellere holde maratonløb hver søndag, fordi så ville vi kunne spare nogle trafikoffere, hvis man tror på det her, men det kan selvfølgelig være, at de er døde i trafikken et andet sted på en anden vej, eller sådan noget i den stil. Men det er bare for at sætte i perspektiv, hvor sjældent er det egentlig, at det her det sker. Det er temmelig sjældent, at folk de falder døde om på grund af under en maratonløb. Men når det sker, og det sker jo også under andre former for idræt, så skyldes det hos unge mennesker, hos folk, der er under cirka 30 år, så skyldes det typisk en hjertefejl, som de har haft hele tiden, men som de ikke har været klar over, de har haft. Det kan være, at der ikke har været symptomer fra den her hjertefejl, og derfor så har de dyrket idræt på et højt niveau måske også, og pludselig så opstår der så et hjertestop her. Hos ældre løbere og dem, der er over 30 år, især endnu ældre også, jamen så skyldes det altså faktisk primært det, man kalder kranspulsoverforkalkning, som er det, der er den mest typiske årsag til hjertestop. Normalt så siger man jo, at hvis man motionerer og passer på sig selv og spiser godt og sådan noget, jamen så nedsætter man risikoen for hjertestop. Det gør man også rigtig meget endda, men den bliver ikke nedsat til nul, så der er stadigvæk en risiko. Der er stadigvæk en risiko hos os alle sammen, også selvom vi opfører os rigtig pænt sundhedsmæssigt, for at vi kan få et hjertestop på grund af kranspulsoverforkalkning. Og den stiger med alderen, den risiko. Og så, hvis man spørger dem, som har forstand på det her med hjertestop og sådan noget, hvad skal vi så gøre ved det? Vi kan ikke forbyde maratonløb, som jeg sagde.
men skulle vi måske screene folk, skulle vi måske gå ind og måle på alle folks hjerter, inden de tog ud og løbe maratonløb, jamen så i hvert fald i Danmark, det er lidt forskelligt, hvad man siger internationalt, men i Danmark, så siger kardiologerne, at det er en rigtig dårlig idé, fordi hvis man skulle gennemføre screening, så ville man opnå at forbyde en hel masse mennesker at dyrke idræt, som faktisk aldrig nogensinde ville få problemer med det. Fordi de her screeningsmetoder, de er usikre, så hver gang vi fanger en, som ville have fået et problem, jamen så udelukker vi måske 1000, som aldrig ville have fået et problem. Så det vil være dels meget omkosteligt, dels vil det have store konsekvenser for en hel masse, som vil være falsk positiv, hvis man begynder at lave screening, og dels så vil vi kunne spare rigtig, rigtig få menneskeliv med sådan en indsats. Så screening, det bliver altså ikke anbefalet af de danske kardiologer. Det, de siger, man skal gøre i stedet for, det er, at man skal give mere generelle oplysninger om de faresignaler og symptomer, der kan være ved mulig hjertesygdom. Og så skal man være altså opmærksom på, hvis man får symptomer, som kan hidrøre fra hjertet, og så selvfølgelig reagere på det, sige det til sin omgivelse, stop med det løb, man nu er i gang med, før det går helt galt. Og så skal man sørge for, at der er beredskab til genoplivning, og det handler selvfølgelig både om uddannelse, men det handler også om, at der er, for eksempel hjertestartere på plads ved sådan nogle idrætsarrangementer. Ja, det var stort set det, jeg havde at sige, så vi tager lige konklusionerne her. Det, vi kan sige med sikkerhed, det er, at der er sikre positive sundhedsmæssige effekter af regelmæssig motion. Det var det, vi så, at dødeligheden og risikoen for sygdommen, den falder, hvis vi motionerer i forhold til, hvis vi ikke gør. Det er fortsat ikke helt sikkert, om supermotionisme er sundt eller usundt. Der er vi stadigvæk lidt på usikker grund, fordi vi har de her store usikkerhedsintervaller. Så hvis vi skal sige noget til supermotionister omkring det her med at være påpasselig, jamen, så må det være mere sådan individuel rådgivning, som går i retning af, at man skal selv prøve at vurdere, om man tager en sundhedsmæssig risiko med den træningsmængde, man nu engang har. Og man skal tage hensyn til sin krops advarselssignaler. Det gælder sådan set både det her, jeg snakker med omkring hjertet, men det gælder også smerter fra muskler og led og sener og så videre, som man selvfølgelig også skal tage hensyn til, så man passer på sig selv. Ja, tak. Kan I høre mig? Er der nogen spørgsmål fra salen? Ja, vi har et her. Vent lidt, vi kan lige få en mikrofon hen til dig, så kan alle høre. Ja, du var inde på til sidst noget med at scanne for eksempel folk før de løb for at vurdere deres helbredstilstand. Men jeg var ude fra to situationer. Den ene der, i Frankrig, der vil man have en lægeerklæring, og min egen læge ryster på hovedet, og hvad skal de skrive? Og andre steder i Tyskland for eksempel, der skulle du udfylde 95 spørgsmål i et spørgeskema, og hvad så, ja, før du får lov at stille op? Har du en kommentar til sådan noget? Jamen altså, min kommentar er bare, at hvis man tænker sig om og prøver netop at tænke på, hvilke nogle konsekvenser det har at opstille sådan et system her, så vil man ikke, man vil i hvert fald ikke gøre det i Danmark. Grunden til, at man gør det i andre lande, det kan være nogle juridiske årsager. Altså, jeg har også selv en søn, som skulle på high school, som også skulle udfylde et meget langt dokument for at få lov til at dyrke sport på den skole, han skulle hen på, ikke? Som han havde dyrket sport altid herhjemme. Ikke? Men det er jo simpelthen sådan, at hvis der pludselig er en, der får et hjertestop der, jamen så bliver skolen ansvarlig for et eller andet, hvis ikke man har udfyldt alt det her. Ikke? Og det kan også være, at det er sådan, det hænger sammen i Tyskland og Frankrig, det ved jeg ikke. Men i Italien, der har kardiologerne sådan haft en lidt anden holdning end de danske kardiologer, og der har man indført screening i nogle former for topsport. Men altså, jeg tror, hvis du spørger de fleste danske kardiologer, så vil de sige, jamen altså, der er mindre at hente ved den her screeningsmetode, end der er ulemper. Er der andre spørgsmål? Ja, vi har også en hernede bagefter. Kan man sige noget om, hvor langt man kan løbe om ugen, før at det er mere slid på kroppen, end at det er gavnligt for kroppen? Jeg har hørt et eller andet med 20 kilometer. Alt over 20 kilometer, det er slid på kroppen. Det er simpelthen over i den kategori, der hedder, at det er individuelt. Det afhænger fuldstændig af, hvem du er, hvilken træningshistorie du har,
gammel du er, og rigtig mange andre ting, også hvor stærkt du løber, for eksempel. Så det kan man ikke, det kan man slet ikke sætte et præcist tal på. Altså, der er nogle mennesker, der sagtens kan tåle at løbe meget mere end 20 km om ugen. Men der er sikkert også nogen, der ikke kan tåle at løbe 20 km om ugen. Så jo, men altså, der er forskel på, hvor godt man restituerer. Der er nogle mennesker, som vil kunne restituere hurtigt efter en 5 km, og sagtens kunne tage den dagen efter. Det kommer også an på, hvor hurtigt du har løbet den. Så det er ikke kun et spørgsmål om usikkerhed, det er også et spørgsmål om, at der simpelthen er individuel variation fra person til person med hensyn til det her. Så det er også derfor, at man skal sige, at okay, gør det ondt, når jeg går ud og løber igen, eller løber jeg langsommere, eller kan på anden måde mærke, at det her det ikke er hensigtsmæssigt. Går jeg ikke frem i præstation, som jeg ville have forventet, jamen så skal man nok ikke tage det som tegn på, at man skal træne mere, så skal man nok snart tage det som tegn på, at man skal give nogle flere pauser. Der var også et spørgsmål hernede. Anden sidste række. Tak. Det ene spørgsmål, det går på, om for en given træningsintensitet, altså der er ligegyldigt, om det er svømning, løb, cykling eller noget andet. Og det andet går på, hvor er styrketræning henne i forhold til kardiotræning? Tak. Ja. Hvis vi snakker vi stadigvæk dødelighed eller risiko for sygdomme med hensyn til det der med træningstyperne. Der er nogen, der har fundet ud af, at der er en selvstændig positiv sundhedseffekt af også at komme op i et høje intensitetsniveau af træning. Så det vil sige, der er en sundhedseffekt af for eksempel bare gå, som er lavintens eller moderat intens træning, men du får mere ud af det, hvis du også lægger noget højintens træning til, måske bare et par gange om ugen. Og det behøver ikke at være særlig lang tid. Og det er faktisk også kommet ind i de danske sundhedsmyndigheders anbefalinger om træning. Det er den sekundære anbefaling. Udover de 30 minutter om dagen, som man anbefaler af moderat intensitet, så anbefaler man også, at man et par gange om ugen laver højintens træning. Og man vil også anbefale styrketræning, fordi styrketræning har nogle separate positive effekter også i forhold til muskelmassen for eksempel, som man ikke kan opnå ved aerob træning. Og det kan give nogle positive effekter, både i forhold til sygdom og død, men også i forhold til sådan rent funktionsmæssige ting. Altså, hvor længe kan man bevare sin funktion, hvis man kommer hen sent i livet. Så styrketræning er bestemt også en anbefalesværdig træningsform. Og det bedste ville være, hvis man måske blander det lidt og gør det, både lidt af det ene og lidt af det andet. Ikke? Hvis man sådan tænker på det rent sundhedsmæssigt. Ja, jeg tror, det bliver det sidste spørgsmål, inden Amir kommer på. Jeg er lidt nysgerrig på det der med L-formet, eller det J-formet. Skal det også forstås sådan, at hvis man får nogenlunde de samme fordele i forhold til sygdom og død ved 3 timer som ved 5 timer, så er det ikke nødvendigvis så meget sundere at træne 5 timer? Nej. Eller er det rigtigt forstået, eller er der nogle andre fordele ved så de ekstra 2 timer, selvom at det ikke gør så meget i forhold til risikoen for sygdom og død? Jamen, det har du fuldstændig ret i. Altså, hvis nu man er sådan en, der siger, jamen, jeg er bare interesseret i at finde ud af, hvad det sundeste for mig, og jeg er egentlig måske ikke så vild med at træne meget, så jeg kan bare vide, hvor meget skal der til, for at jeg kan få det optimale effekt. Men der er nogen, der siger, hvor lidt skal der til, ikke? Altså, jamen, så er det rigtig langt, så skal man jo kigge her på, ikke? Så kan man sige, jamen okay, jamen, der er en lille smule ekstra at hente hernede til. Der er måske faktisk ikke rigtig nogen forskel på de her 2 niveauer, så man måske godt nøjes med at træne lidt mere end Sundhedsstyrelsens anbefalinger, som ligger heroppe, ikke? Men man kan sige, vi er rimelig sikre på, at Sundhedsstyrelsens anbefalinger, det giver en markant risikoreduktion. Vi er også rimelig sikre på, at hvis man træner dobbelt så meget, så får man mere risikoreduktion. Når vi kommer længere derudaf, så er vi så lidt usikre på, går det op eller ned eller lige ud, ikke? Ja, så lad det være ordene. Ja. Tak til Christian. Hej. Ja, har du fået... Ja.
Velkommen, kom op. Nu skal du se her. I fik modtaget alle sammen sådan en lille afstemningsmodul her ved indgangen. Det er Mia, hun har et spørgeskema, som I skal svare på, sådan cirka midt i hendes oplæg. Og der skal I trykke på de her knapper. Vi skal nok instruere jer det. Og så efter pause, eller når oplægget er færdigt, så vil jeg bede jer om at aflevere det herude ved skranken, der hvor I kom ind. Så de ikke ryger ned i en taske, eller bliver gemt et andet sted. Så nu skal vi tale, det hører Mias oplæg. Og jeg tænkte jo netop på nogle af de der strategier, som man bruger for at få sig selv op af sofaen og ud og løbe eller bevæge sig. De der mentale løftestænger, de kan vel så nogle gange blive, i stedet for at være en løftestang, så bliver det en pisk, at man pisker sig selv ud og kommer, måske går det ud over ens familieliv og venner og arbejde osv. Så det er det, du skal fortælle os om. Det er det. Ja. Og når man er langhåret, så bliver man altid udfordret lidt af, at jeg skulle have sådan en mikrofon her på. Jeg ved ikke, om der overhovedet. Nu er der lyd i den, kan jeg høre. Vil du have en håndholdt i stedet for? Ja, hvis det er muligt. Kan vi få en håndholdt i stedet for? Og så kan vi lige... En ting er, at jeg har langt hår, og en anden ting er også, at mit hoved er ikke ret stort, så det er rigtig svært at få den til at sidde fast. Så en håndholdt er perfekt. Tak. Jamen, velkommen til, Mia. Tak. Og hvor skal jeg pege hen, når jeg skal skifte mit slide? Er det over på de to unge mænd? Hvor skal vi pege hen? Med den her. Ikke med den. Pointer. Super. Tak. Og tak, fordi jeg måtte komme her i dag. Jeg kan se, at der er nogle af jer, der sidder og koger lidt i solen, men om cirka 3 kvarter, så kunne jeg se, at der var nogle lækre forfriskninger herude, så det kan I glæde jer til. Så jeg håber, I lige kan holde til omkring klokken 8, hvor mit oplæg slutter. Og som sagt, mit navn er Mia Bæk Lichtenstein. Jeg er psykolog og har også engang for mange år siden læst idræt og har lavet en PhD om træningsafhængighed. Men eftersom jeg er psykolog, så bliver det sådan primært den psykologiske vinkel på motion og sport, og hvornår er det sundt, og hvornår bliver det for meget. Og så vil jeg også fortælle, at jeg om cirka 1,5 måned også forhåbentlig kan kalde mig maratonløber, i det jeg for første gang i mit liv har været så overmodig at tilmelde mig et maratonløb. Men jeg har jo hørt Christian før sige, at det er ikke så farligt endda, slet ikke når man er kvinde og i øvrigt er meget, meget ung, så jeg regner med, at jeg overlever. Og nu klikker jeg, og så skal der komme en ny. Gør der ikke? Så kom den. Godt. Det, jeg vil fortælle jer om især i dag, det er det område her, der hedder for meget motion. Christian, han har fortalt jer lidt om, hvad der sker, hvis man laver for lidt motion, og har også kigget på sådan den fysiologiske del af for meget motion. Jeg vil kigge på den psykologiske del af både for meget, men også gråzonefeltet, og så til sidst vil jeg komme med nogle bud på, hvad der er sund motion og sport. Jeg går ikke helt lige så langt tilbage i tiden, som Christian gjorde med grækerne, men vi skruer tiden tilbage til 1970, når vi skal kigge på træningsafhængigheden. Der skete nemlig det i 70'erne, at folk fik mere stillesiddende arbejde og mere fritid, og det betød, at der blev overskud og behov for, at man rørte sig i sin fritid. Og motionsbølgen, den væltede ind over de vestlige samfund i 70'erne, og allerede i USA i 70'erne blev sådan noget som maratonløb faktisk meget populært. Opdagelsen af træningsafhængighed, den skete helt tilfældigt i et studie tilbage i 1970, der blev foretaget af en motions- og søvnforsker, der hed Bakeland. Han ville gerne undersøge, som følge af den her motionsbølge, hvad der skete med ens søvn, hvis man holdt noget pause fra sin træning. Og han var ude for at lede efter forsøgspersoner, men opdagede til sin store forundring, at det var rigtig svært at finde folk, der ville deltage i et studie, hvor de skulle lade være med at træne. De ville nemlig meget hellere ud at motionere, også selvom Bakeland han faktisk tilbød dem penge, og også flere penge, end man normalt gør i den her slags studier, for at deltage. Det havde de ikke lyst til, for de ville meget hellere ud og motionere, end de ville være med i sådan et forsøg her. Og her der undrer Bakeland sig over, at træningen faktisk kan betyde så meget i folks liv. Så i 1976 kom der bogen, som hed Positive Addiction, som handlede om at være afhængig af motion, især løb.
Den var skrevet af en amerikansk læge og maratonløber, som synes, at maratonløb det var helt fantastisk, og gerne ville undersøge, hvorfor han og så mange andre synes, at det var helt fantastisk at løbe maratonløb. Så han lavede nogle undersøgelser og spurgte folk, hvad det var, de fik ud af det her motion. Og de fortalte, at de blev glade, de fik mere overskud og energi, og de følte, de gjorde noget godt for sig selv. Og de fortalte også, at hvis ikke de kunne komme ud og træne, så fik de faktisk abstinenser. De blev restløse, irritable og havde det rigtig skidt. Og derfor så tænkte Glasser, at det her det er nok en form for afhængighed, fordi der er abstinenser, og folk får nogle gevinster ud af at løbe, som de ikke kan få på andre måder. Så han kaldte det for en afhængighed og en positiv afhængighed. Derfor så var konklusionen der i midt-70'erne, at vi skal simpelthen bare gøre alle mennesker afhængige af motion, fordi det også kan afholde dem fra nogle af de sådan lidt mere negative afhængighedsformer. For eksempel det med at være afhængig af at ryge eller drikke. Det var negativt, men det kunne man undgå, hvis man nu blev afhængig af motion i stedet for. Fordi det kunne jo give en nogle gode følelser og noget velvære. Men så allerede i 1979, der kom det første studie, som så hed Negative Addiction, som lidt en modreaktion på Glassers bog og hans hylden motionsafhængighed. Og siden 1979 er der lavet rigtig, rigtig mange studier, som handler om, når træning bliver for meget. Man fandt nemlig, at mange af de her motionister, de følte ikke rigtigt, at de fik nok. Der skulle sådan hele tiden mere og mere træning til, for at blive ved med at få en effekt af træningen. Og den her træning, den kom til at fylde rigtig meget i deres liv. Den begyndte at æde sig ind på familielivet og på vennelivet og på arbejdslivet, fordi det blev første prioriteten overalt igen og igen. Man søger et kick igennem træningen. Det er også noget, mange træningsafhængige beskriver. Jamen, det giver sådan et kick, en følelse af at blive høj. Og den skal der mere og mere til for at opleve. Og så bliver de faktisk rigtig dårligt tilpas, når de ikke kan komme ud og træne. Dem, jeg har talt med, som lider af træningsafhængighed, de fortæller, at en dag uden træning er en dag uden mening. Faktisk er en træningsfri dag et helvede at komme igennem, og de bliver rigtig dårligt tilpas, og føler, at de taber form og mister den gode form, de har fået. Og så fandt de også her i løbet, eller fra 80'erne op til i dag, at der er den her negative konsekvens ved træningsafhængighed, at den ofte fører til skader og sygdom, men det er karakteristisk for de afhængige, at selvom de bliver skadet eller er syge, så fortsætter de med at træne. Fordi deres svar på alting, det bliver træning. Så hvis man er skadet, så skal det selvfølgelig løbes væk. Er træningsafhængighed så en sygdom? Nej, det er ikke en sygdom ifølge de diagnosemanualer, vi har i dag. Men allerede tilbage i 87 var der nogle amerikanske forskere på banen, som foreslog nogle diagnosekriterier for træningsafhængighed, som var inspireret af diagnosekriterierne for alkoholafhængighed. Fordi symptomerne var de samme. Det her med, at der skal mere og mere til, og det giver abstinenser, og det får nogle negative følger. De gjorde simpelthen det, at de skiftede ordet druk eller alkohol ud med exercise eller træning. Og derved kom der 7 diagnostiske kriterier, som faktisk var de samme som den, man kendte fra alkoholafhængighed. Men træningsafhængighed er, som sagt, ikke optaget i diagnosemanualerne, og man tænker det ikke længere på samme måde som afhængighed af alkohol og stoffer. Man tænker det som en adfærdsafhængighed. Og dem kommer der flere og flere af. Nogle af jer, måske primært kvinderne, vil kende til begrebet shopaholic, altså overdrevet trang til at købe tøj og andre lækre sager. Arbejdsafhængighed, spilleafhængighed, internetafhængighed osv. Det, der er karakteristisk ved adfærdsafhængighederne, det er, at man bliver afhængig af sin egen adfærd, sin egen aktivitet. Og den eneste af de her adfærdsafhængigheder, som i dag er en diagnose, det er ludomani, altså der, hvor man bliver sygeligt afhængig af at spille. Den blev optaget i det amerikanske diagnosesystem for 2 år siden, selvom ludomani har været velkendt i 20-30 år.
Så måske bliver træningsafhængigheden diagnose om 20-30 år. Det afhænger lidt af, hvordan samfundet udvikler sig, og hvordan vores adfærd bliver præget af de kulturelle strømninger, der er. Men i dag er det ikke en sygdom, og det betyder, at man kan ikke gå til lægen og få en henvisning, hvor man kan få behandling. Man skal selv ud og søge efter hjælp, eller på en eller anden måde selv forklare sig ud af afhængigheden. Og jeg giver lidt nogle bud til sidst på, hvad der er vigtigt i den sammenhæng. Hvordan måler vi så træningsafhængighed? Altså, som Christian også sagde, så kan vi ikke sige, at 20 km om ugen er for meget, eller 50 km om ugen, eller 100 km løb om ugen, for det er der faktisk nogen, der kan holde til. Så vi kan ikke kigge på træningsmængden, når vi kigger på træningsafhængighed. Det vi skal kigge på, det er, hvor meget det fylder i ens liv. Og vi skal kigge på, om træningen går ud over ens venneliv og ens arbejde igen og igen. Vi skal kigge på, hvad det er, man søger at få igennem den her træning. Er det det her kick, det her rush, og kan man ikke få det på andre måder overhovedet, end ved at presse sig selv rigtig, rigtig hårdt fysisk? Vi skal kigge på, om det giver de her abstinenser med at blive frustreret, rastløs, irritabel, næsten ikke kunne holde ud at være i sig selv, hvis ikke man kan få sin daglige træning. Og vi skal kigge på, om man konstant går rundt med en følelse af ikke at træne nok. Altså man kunne godt lige hele tiden have trænet lidt mere. Løbet lidt længere. Have løftet nogle lidt tungere vægte. Yes. For at blive lidt mere konkret på det her med, hvordan man måler træningsafhængighed, så gjorde jeg det under mit PhD-forløb, at jeg fik oversat og testet et spørgeskema, som måler graden af træningsafhængighed. Det er et, der er udviklet af blandt andet nogle britiske forskere, men som efterhånden er blevet brugt både i USA og andre steder i Europa. Det er et lille, nemt spørgeskema med 6 udsagn, hvor man kan rate sig selv i hvor høj grad man er enig i de her udsagn. Og jeg ved ikke, om I kan læse dem, men jeg skal nok læse dem op, fordi det er nemlig nu, at I skal prøve at stemme. Jeg kan godt berolige jer med, at den her afstemning er fuldstændig anonym. Ingen, der kan se, hvem der stemmer hvad. Så prøv at svare så ærligt som muligt. Som I kan se, der er 6 udsagn, og der er 5 svarmuligheder. Hvis man scorer 1, som så i dag kommer til at hedde A, så er man meget uenig i udsagnet. Hvis man scorer 2, som hedder B, så er man uenig. 3, det er sådan hverken eller. 4, så er man meget enig, eller så er man enig, og 5 er man meget enig. Så det vil sige, jo højere man scorer sig, jo mere kan man genkende det her symptom. Og de symptomer her, det er de 6 symptomer, som man bruger til at identificere i virkeligheden alle former for adfærdsafhængighed. Så man kunne skifte træning ud med shopping, eller spille, eller arbejde osv. Jeg fortæller en lille smule mere om, hvad mit projekt det viste om lidt. Men nu skal vi se, hvad I mennesker her i salen tænker om jeres forhold til træning. Så hvis I er klar med de der små stemmedutter, som er ret smarte, så vil jeg læse det første spørgsmål op nu, eller det første udsagn, og det hedder, træning er det vigtigste i mit liv. A, så er I meget lidt enige, og E, så er I meget enige. Og så skulle der gerne komme nogle svar op på det her PowerPoint-slide om et øjeblik. Sidder en og styrer elektronikken, og jeg har aldrig prøvet det her før, så jeg er lige så spændt som jer. Nu kommer der et resultat her på, hvor vigtig træning er i jeres liv. E, det er dem, der har svaret meget enige, og A, det er dem, der er meget uenige. Så der sidder faktisk en ret stor flok mennesker her, som synes, at træning absolut ikke er vigtigt i deres liv. Og nogle få, som synes, det er meget, meget vigtigt. Og rigtig mange i midten. Det er interessant, og det skal vi huske. Godt, så går vi videre til næste udsagn. Jeg træner så meget, at jeg får konflikter med min familie eller venner. A, meget uenig, og E,
meget enig. Og det her det er både konflikter, eller man oplever bekymringer fra ens sociale netværk. Og vi får et resultat op lige om lidt. Ja. Der er der heldigvis rigtig mange, der ikke har problemer i forhold til pårørende. Det kan faktisk skyldes to ting. Det her spørgsmål, det er det, der er svagest i det her spørgeskema, når man går ind sådan og måler på, hvad det kan. Den ene ting kan handle om, at man har fundet en, der træner lige så meget som en selv. Så er man enig om, at man bare skal give den fuld gas hver eneste dag. En anden mulighed, som jeg også er stødt på nogle gange, det er, at man vælger ikke at bo sammen med nogen, fordi det er ret meget nemmere at bo alene, hvis man er træningsafhængig og skal træne 4-5 timer om dagen. De findes også. Og så er der jo selvfølgelig alle jeres sunde mennesker, som bare træner så tilpas, at det ikke giver nogen problemer med jeres netværk. Godt. Så har vi det tredje. Det hedder, jeg bruger træning som en måde at ændre mit humør. Det kan fx være for at få et kick, for at få energi, eller for at undgå for eksempel tristhed eller ensomhed. Altså at man bruger træning som en måde at regulere sit humør. Og igen A, meget uenig, og E, meget enig. Ja. Så får vi igen en kurve, hvor der ligger mange i midterområdet og lidt færre i yderområderne. Det her med at bruge træning som en måde at regulere sit humør på, det er jo for rigtig mange mennesker en rigtig, rigtig god ting. Det er skide godt at løbe en tur, hvis man er frustreret over noget, der er sket på arbejde. Så kan man rase ud på den, eller man kan slå i en boksepude. Eller hvis man er stresset, så kan man lave noget mere mild træning, så man får lidt ro i sit hoved og i sin krop. Så et enkelt symptom eller tegn som det her er jo ikke farligt i sig selv. Slet ikke, hvis man bliver ved med at bruge det på den gode måde. Så skal vi have firen. Jeg øger hele tiden mængden af min træning, men synes alligevel, at jeg kunne træne mere. A. Meget uenig. Og E. Meget enig. Ja. Der er mange, der er godt tilfredse med deres træningsindsats. Og så er der alligevel også nogen, som oplever, at han føler sig af hele tiden godt at kunne have trænet lidt mere. Yes, vi tager den af igen, så tager vi femmeren. Hvis jeg går glip af træningspas, bliver jeg irritabel, frustreret og urolig. A. Meget uenig og E. Meget enig. Så kan man tåle at miste træningspas, eller bliver man faktisk skidt tilpas, hvis der kommer en familiefest i vejen? Ja, den fordeler sig ret bredt, men med en sådan rimelig lille fordeling. Men der er der også nogen, der kan opleve faktisk at blive frustreret, hvis de bliver forhindret i at træne. Det kan være skader, der forhindrer en i det, men det kan også være nogle sociale aktiviteter eller et ønske fra en pårørende om at skrue lidt ned. Det kan være svært. Så tager vi den sidste. Sekseren. Selvom jeg skærer ned på min træning, ender jeg alligevel med at træne lige så tit som før. Det forudsætter selvfølgelig, at man har forsøgt at skære ned. Det er der så nogle af de træningsafhængige, som ikke overhovedet skænker en tanke, at man kunne gøre. Men skærer I ned og alligevel ender med at træne lige så meget som før, eller måske endda mere. Et, meget uenig, eller A, meget uenig, og yes, meget enig på E'eren. Ja. Spændende. Nu kan vi jo ikke se, om det er de samme, der ligger sig ude på D og E hele tiden, eller om man har en score, der hopper lidt imellem de forskellige svarkategorier. Men hvis I kan huske, hvad I har scoret på de her 6 udsagn, så må I godt lægge de 6 tal sammen inde i jeres eget hoved. Det kommer vi ikke til at stemme om. Men bare lige så I har en fornemmelse af, har I en samlet score på 6, eller har I en samlet score på 30, eller noget midt imellem. Så må du godt tage grafikken af. Fordi nu kan I nemlig få svaret på,
om I skal være nervøse for at være træningsafhængige. Ja, jer der ligger på mellem 6 og 16, skal overhovedet ikke være bekymrede. I hvert fald ikke for træningsafhængighed. Der er det en større risiko, at man bliver sofaafhængig. Fordi det der med at træne, det betyder faktisk ikke ret meget for jer overhovedet. Så en score på en 6-7-8 stykker, det er måske ikke nødvendigvis super optimalt lige præcis på det her spørgeskema. Mellem 17 og 23, som I kunne se, der var rigtig mange af jer, der havde sådan en mellemscore. Og det tror jeg måske i virkeligheden er der, hvor det er det sundeste sted at ligge, i forhold til, hvor meget det her træning fylder i ens liv. Fordi det faktisk betyder noget, og man bruger det til at regulere sit humør. Men ligger man derop, hvor den hedder 24-30 samlet, det vil sige, at man har scoret rigtig højt på dem alle sammen, så kan der altså godt være en risiko for, at træningen den er blevet skadelig og blevet en afhængighed, som giver nogle negative konsekvenser. Alle dem, jeg har talt med, som har en score på 24-30, de er forpinte af deres træning, de synes, den styrer dem for meget, de oplever de her negative bagsider i form af skader og sygdomme osv. Da jeg i mit projekt var ude og prøve at teste det her spørgeskema på ca. 400 fra fitness og ca. 200 fra fodbold, så fandt jeg, at deres svar fordelte sig, som illustreret på den her grafik. Det vil sige, at rigtig mange havde en mellemscore, ligesom I også havde her. En samlet score på mellem sådan en 12, 13, 14 stykker op til en 21 stykker, det var faktisk helt normalt. Og vi screenede meget bredt, både i fodbold og i fitness. Det er klart, hvis man går ud og screener folk, der sidder herude ved vandet og hygger sig, så vil man nok finde en kurve, der går længere over mod højre eller venstre for jer. Fordi det her, det er jo selvfølgelig forudsat, at man overhovedet dyrker motion. Når vi så kigger på, hvor mange af dem, der var træningsafhængige, og sætter grænsen ved de 24, som er det, man er enige om, at det holder, så fandt jeg, at 5,8% lå altså op i den der meget høje kategori, hvor de kan genkende alle de her seks symptomer i rimelig høj grad. Og det er så der, hvor det går ind og bliver problematisk. Ja. Nu vil jeg kigge lidt på, hvordan sådan noget træningsafhængighed det udvikler sig. Fordi man skal ikke sidde her og være bekymret for, at når man står op i morgen, så er man skulle lige pludselig blevet afhængig af motion. Det er faktisk noget, der sker gradvist. Og der er sådan en gråzonefelt fra sund motion til syg motion, hvor det er rigtig svært at sige lige præcis, hvor den her grænse går. Det spørgeskema, I lige har prøvet, det er et eksempel på at sætte en grænse. Men her der vil jeg prøve at vise på en anden måde, hvornår at vi kan sige, at det er blevet et problem. I langt de fleste af os, vores liv, har vi mange forskellige ting, vi er optaget af. Man kan gå til foredrag, som I gør nu. Man kan sidde herude og drikke noget koldt og kigge ud over vandet. Man har et arbejde, interesser, venner, hobbies, hører musik osv. Og træning er formentlig også en del af langt de fleste af jeres liv. Så kan det være, at man beslutter sig for, at man skal løbe et maratonløb, eller tabe sig, eller få nogle større muskler. Og så kan det være, at man i en periode prioriterer det, der hedder træning, krop, mad osv. højere end de andre aktiviteter. Og det kan godt være, at det faktisk kommer til at fylde rigtig, rigtig meget. Det gør det måske for mig den sidste uge op til, at jeg skal løbe det her maratonløb. Nu må vi se. Det kan i hvert fald være en fordel, hvis man gerne vil lave en god præstation, at man kan fokusere fuldstændig målrettet på en konkurrence eller et andet form for kropsligt mål i en periode, hvis man gerne vil have succes med det og lykkes med det. Så at ens liv ser sådan her ud i en måneds tid, det tror jeg simpelthen ikke, der sker så meget ved. Det kan være nødvendigt, hvis man, som mig, gerne vil prøve at lave et maratonløb, eller hvis man skal ud og løbe meget langt, 100 km løb, eller lave en Ironman, tabe sig, have store muskler osv. Og når man så opnår de her mål, så får man også nogle gevinster. Det giver succes, anerkendelse, det kan give en følelse af identitet, jeg er løber, jeg er noget. Det kan give mening og retning, at man træner efter et bestemt mål. Og det kan faktisk også øge ens selvtillid, når man oplever, at man lykkes med det her projekt. Det her det er forsiden af medaljen. Det jeg har forsket rigtig meget i,
Det er bagsiden af medaljen. Hvis man kører i det her tempo og bliver ved med at sætte sig nye ekstreme mål, når jeg har løbet mit maraton, så kan det være, at jeg skal løbe et til endnu hurtigere, eller jeg skal ud og løbe i nogle høje bjerge, eller i en ørken, eller jeg skal lave triathlon. Det her med hele tiden at køre et meget højt gear og blive ved med at sætte sig nye mål, det er der, det begynder at blive farligt. Når speedometeret kører med 200 km i timen, måned efter måned, og for nogle år efter år. Kender flere, der har trænet 3, 4, 5 timer hver eneste dag i mange år. Så er det, vi ser bagsiden af medaljen. Det kan være gentagende og alvorlige idrætsskader. En af dem, som jeg har talt med flere gange i forbindelse med min forskning, det er en mand i slutningen af 40'erne, der hedder Kent, som jeg interviewede, da jeg lavede min første bog om træningsafhængighed, som jeg også fortæller lige en lille smule mere om til sidst. Ham interviewede jeg efter i en pause på 5 år, hvor jeg ikke havde set ham, da jeg skulle lave min bog nummer 2, så tænkte jeg, nu er det spændende at høre, hvordan det går med Kent, fordi han var en af dem, der var ekstremt dedikeret til sin træning og havde valgt partneren fra. Han passede sit arbejde, og så trænede de her 3-4-5 timer om dagen. Og da jeg mødte ham med det her 5-årsinterval, så sagde han til mig, Mia, det er en trist historie. Jeg har ikke haft en eneste dag, siden vi talte sammen sidst, hvor jeg ikke har haft smerter. Jeg har ikke haft en skadesfri dag i 5 år. Blot et eksempel på, hvordan man kan få det, og det som Kent han sagde til mig, det var, at men inden man bliver 50, så skal man jo lave en Ironman. Så det er jeg begyndt at træne til. Og jeg ved godt, det er fuldstændig vanvittigt, for jeg kan ikke løbe 3 kilometer i dag, uden at få meget kraftige smerter i mine ben. Om han har gennemført den her Ironman, det ved jeg faktisk ikke, men det kunne være rigtig spændende at høre. Men han har også sagt til mig senere, at jeg har accepteret, at mit idrætsliv er forbundet med smerte. Det vil det være altid. Så er der risiko for at få et nedsat immunsystem. Hvis man træner mere, end man får restitueret tilsvarende til, så kan kroppen altså ikke blive ved med at holde til det. Jeg har også oplevet flere, som meget nemt bliver syge, får forkølelser, hoster, bliver sådan små skidt tilpas i månedsvis, men som fortsætter med at træne, fordi de tænker, det er nok fordi, at jeg er kommet i dårlig form, at jeg går og hoster, så jeg må træne lidt hårdere. De oplever som regel, at hvis de begynder at skrue lidt ned for træningen, så stopper de her sygdomssymptomer og luftvejsproblemer. Stress og træthed ser jeg også rigtig, rigtig tit. Mange af de her mennesker, de passer både et fuldtidsarbejde og forsøger også at være sammen med vennerne, samtidig med, at de skal træne de her 20, 25, måske 30 timer om ugen. Og rigtig mange oplever, at når de er sammen med familien, så har de faktisk lidt skidt over, at de ikke er ude at træne. Og når de er ude at træne, så har de det faktisk lidt skidt over, at de igen er væk fra familien. Og den der følelse af aldrig at være det rigtige sted, og hele tiden burde være et andet sted, det er faktisk enormt stressende. Så for at løse det problem, så er der rigtig mange, der skærer ned på søvnen, fordi den brokker sig jo ikke, i hvert fald ikke til at starte med. Så hvis man nu bare kunne nøjes med 3, 4, måske maks 5 timer søvn hver nat, så bliver der faktisk lidt flere timer til at nå at træne, så man også både kan passe arbejdet og også se de der venner eller den familie, der bliver ved med at sige, at de gerne vil være sammen med en. Stress og træthed ser jeg rigtig tit. Konflikter og isolation kan også være en konsekvens. Nu var der heldigvis ikke så mange af jer, der havde oplevet det med at have konflikter med familien, men det er der faktisk flere af de træningsafhængige, der får, og det ender også nogle gange med, at folk går fra hinanden, fordi at den ene bliver gift med sin træning i stedet for med sin partner. Hos kvinderne rigtig tit menstruationsforstyrrelser. Jeg har en kvinde i et terapeutisk forløb lige nu, som ikke har haft menstruation i 1,5 år, og hun kan egentlig ikke helt forstå det, fordi vi har arbejdet meget med at få skåret ned på træningen. Hun trænede også sådan 2-3, nogle gange 4 timer om dagen, og har også spist restriktivt. Hun har været lidt overvægtig før, men besluttet sig for at tabe sig. Og hendes menstruation har været væk i 1,5 år. Og her for nylig så skrev hun til mig, jeg tror sgu den er ved at komme igen, hvor er det fedt. Men betyder det så, at jeg ikke træner nok? Og betyder det nu, at jeg er ved at blive tyk? Og det her dilemma imellem at finde den rette balance i træningen, det er en kæmpe udfordring for de her mennesker. Og menstruationsforstyrrelser er bare noget rigtig møg, fordi
Når man ikke har menstruation som kvinde, så går det ud over ens knoglestyrke, og nogen ender med at få knogleskørhed i en meget ung alder. Så det er rigtig alvorligt, når de ikke har menstruation, og det prøver jeg altid at gøre meget tydeligt for dem. Det kan nogle gange være en motivationsfaktor for at ændre adfærd. Så er der stort overlap med spiseforstyrrelser. Træningsafhængighed kan føre til spiseforstyrrelse, fordi man bliver så ekstremt optaget af krop og mad og vægt. Spiseforstyrrelser kan også føre til træningsafhængighed, fordi det er en måde at regulere vægten på. Så det er rigtig vigtigt også at være opmærksom på spisemønster, når man arbejder med træningsafhængighed. Og jeg har lært helt utrolig meget om stenalderkost, efter jeg begyndte at forske i træningsafhængighed. De to ting går bare enormt godt hånd i hånd, i hvert fald ind i hovedet på de træningsafhængige, men i praksis fungerer det ikke ret godt, fordi det er jo noget med ikke at få så mange kulhydrater, og det har man vildt meget brug for, når man træner højintensiv træning dagligt og flere gange om dagen. Og nogle af dem, de oplever faktisk, når de så begynder at få lidt flere kulhydrater, gud, jeg kan sgu da løbe meget hurtigere nu. Og det kan nogle gange også være en motivationsfaktor for at få spist ordentligt og også få holdt noget pause. At de faktisk oplever, at deres præstationer bliver meget bedre, når de får hvilt nok. For at gå endnu længere ind i hovedet på de træningsafhængige, så har jeg taget nogle udsagn med. De er desværre ikke så tydelige, kan jeg se, så jeg læser dem op. Men nogle udsagn, som jeg har hørt mange gange fra de træningsafhængige, jeg har forsket i, og også dem, jeg har behandlet. Altså, give den maks gas, det er sådan en, der kører ind i hovedet konstant. Og jeg har blandt andet haft en i et forløb, så maks gas for ham, det var at forbrænde minimum 1200 kalorier på en spændingtime. Og har ladet mig fortælle, at det er rigtig, rigtig meget. Han kørte også med en puls på tæt på 200 konstant. Men giv den maks gas, ellers så er det faktisk ikke træning, tænker de. Det tæller sgu ikke, hvis pulsen ikke kommer op. Smerter skal løbes væk. Det er ret smart, så ved I det. Hvis I er ondt, så skal I bare tage ud og løbe. Det tænker de træningsafhængige i hvert fald. Og hvis jeg springer min træning over nu, så bliver de andre bedre end mig. Den har jeg også hørt mange gange. Og det er som regel stik modsat. Hvis jeg springer en træning over nu, så bliver jeg faktisk bedre. Hvis jeg ikke dør, når jeg træner, er det ikke træning. Det har jeg hørt fra en meget ung kvinde, faktisk den yngste med træningsafhængighed, jeg har mødt. Hun var omkring 14 år, da hun udviklede det. Og i hendes teenageår, der var mantraet, jeg skal dø hver gang jeg træner. Ellers tæller det ikke. Og dø, det betyder altså at give sig fuldstændig maksimalt hver eneste gang. Kun træning kan gøre mig lykkelig, er også en af overbevisningerne. Jo mere træning, jo bedre, det er klart. Og hvile er kun for de svage. Den her træningsstemme er meget ofte i konflikt og i diskussion med fornuften. Fordi selvom man kan være meget, meget optaget af sin træning, og træne usundt meget, så har de fleste af dem, jeg har mødt, dog trods alt en fornuft, som indimellem får lov at tale. Og når man snakker med den, så kan den sige, men jeg kan jo ikke holde til det. Mine smerter er tegn på overbelastning, kan fornuften faktisk godt få lov at sige. Jeg er alt for styret af min træning. Pause vil gøre mig stærkere. Yes. Og jeg savner mine venner, er der også flere, der siger. Men jeg kan jo ikke sige ja, for jeg skal jo træne først, inden jeg kan tage med dem i byen. Og som regel, så er jeg for træt bagefter. Hvornår får jeg lov at hvile? Der er indimellem det der spinkle lille ønske om bare at få lov at hvile. Jeg havde et forløb med en kvinde også, som havde trænet 3 gange om dagen i 2-3 år. Og hun havde ikke ligget på en sofa i de her 3 år, og hendes ønske og et af de mål, vi arbejdede med i terapien, det var bare at ligge 2 minutter på en sofa. Det er helt omvendt af det, som mange danskere får at vide. De ligger alt for meget på den sofa. De skal ud og op og bare afsted 2 minutter. Det vil være fint. Men for de træningsafhængige, der vil det faktisk være en kæmpe præstation at lægge sig på den sofa. Bare 2 minutter. Og de bliver faktisk så glade, når de opdager, at de kan godt lade sig gøre. Også selvom det giver abstinenser i starten. Og så er der altså også nogen, der siger til mig, at jeg er sgu egentlig ikke blevet lykkelig af at træne.
Jeg troede, jeg ville få det bedre, når jeg tabte mig. Jeg troede, jeg ville få det bedre, når jeg havde lavet den her Ironman, eller havde løbet mit maratonløb. Men det blev jeg ikke, fordi jeg satte mig hele tiden et nyt mål. Så skulle jeg lave noget nyt, for det var godt nok. Og der kom sådan et tomrum, hver gang jeg havde opnået mit mål. Og jeg blev afhængig af at få anerkendelsen for hele tiden, og forbedre mig. Yes. Den her ambivalens, hvor træningsstemmen og fornuften diskuterer, det ser jeg rigtig tit, og det er rigtig vigtigt at arbejde med, fordi den er der næsten altid. For Kent, jeg fortalte jer om før, der er den der måske 5 minutter om dagen, mere er den der ikke. Men for mange af de andre, der kan den være der sådan på skift, og de kan sidde og diskutere nærmest højt med sig selv omkring, hvad er det rigtige at gøre? Skal jeg fortsætte med at træne, som jeg gør nu? Eller skal jeg prøve at skære lidt ned? Til sidst, inden pausen, så vil jeg fortælle lidt om, hvad det er, der kan være af årsager til, at det går galt. Og hvis I er nysgerrige på det og vil læse noget mere om det, så har jeg taget nogle eksemplarer af min PhD-afhandling med, som I gerne må få. Og man kan også læse mere om de her årsager i de bøger, jeg har skrevet, som man kan købe også i pausen. Noget af det, der har været kigget rigtig meget på, det er endorfinerne, som I sikkert også alle sammen har hørt om. Smertens eller kroppens eget smertestillende stof, som kan give sådan en følelse af eufori eller kick. Og nogle af de her forskere inden for det her felt mener, at de her endorfiner, de kan måske godt forklare, at nogen bliver afhængige, fordi det er en fed følelse at få et endorfin-rush. Det kan dog ikke forklare det for alle, for der er mange af os, der godt kan få en behagelig følelse af at træne, og så alligevel ikke tænke, at det må jeg skulle gøre igen om en time eller i morgen. Det er også forbundet med nogle særlige personlighedstræk. Og noget af det, jeg fandt i mit projekt, det var, at perfektionisme og tendensen til at sætte sig meget, meget høje mål og være meget ambitiøs, det var noget, der kendetegnede gruppen af træningsafhængige. Den her med hele tiden, at vi bliver bedre. Hvis man har det i sig, så kan man også nå rigtig langt i forhold til for eksempel idrætspræstationer. Men i den her kontekst er det altså også en risikofaktor. Og så er det også en risikofaktor at være meget optaget af krop og vægt. Det fandt jeg også, at de træningsafhængige var. Men de er ikke lige så sygeligt optaget af det, som de spiseforstyrrede er. Men det er dog noget, der betyder så meget, så det er også noget, vi må tage i betragtning, når vi kigger på træningsafhængighed. Ønsket om hele tiden at blive slankere, eller få stærkere og mere markerede muskler, kan være drivkraften. Så er der som regel også noget, der udløser det. Det er ikke bare noget, der sker eller kan ske for alle. Nogle gange ligger der altså et eller andet, der har trigget det, eller har gjort, at det sådan ligesom er eskaleret. Og det kan for eksempel være, at man har oplevet at blive afvist, blive ydmyget, blive dårligt behandlet, og få følelsen af ikke at være god nok. Men hvis jeg nu træner, så kan det være, at andre kan lide mig. For nogen, der ligger der nogle mere sådan følelsesmæssige problemer bag angst eller depression. Jeg har blandt andet snakket med en ung kvinde, som var diagnostiseret med depression, men hun ville ikke have medicin. Hun ville selv kurere det, og fandt ud af, at hun kunne regulere sin tristhed ved at træne. Og det er jo super, at man kan det. Og det kan rigtig mange gøre, uden at det kommer over, men det kunne Sofie ikke. Fordi i starten kunne hun løbe 5 kilometer om dagen og holde depressionen væk. Men det kunne hun ikke efter et halvt år, så skulle hun løbe 10 kilometer hver dag. Så virkede det en periode. Så skulle hun op på 15 kilometer hver dag. Så blev det faktisk 20 kilometer hver dag. Og da det ikke var nok længere bare at løbe, så måtte hun også putte noget cykling og noget svømning, og der kom også noget badminton oveni for at holde depressionen væk. Og så var det, at løsningen faktisk endte med at blive et større problem. Så for hende var det vigtigt både at få styr på træningsafhængigheden, men også få noget hjælp til depressionen, så den ikke fik lov at styre hendes træningsadfærd. Så er der dem med livskriserne, hvor der er problemer i parforholdet eller problemer på arbejdet. Nogle ting, man har svært ved at håndtere, fordi de er ret komplicerede. Så er det altså meget, meget nemmere at forholde sig til et træningsprogram, der siger, hvor mange kilometer man skal løbe hver uge. Det er super nemt og overskueligt. Og det kan være sådan lidt en flugt fra nogle af de sådan svære ting i livet. Jeg har blandt andet også snakket med en mand, hvor at det var parforholdet, som ikke fungerede. Men da han trænede til maraton, så kom han væk fra det der svære parforhold, og den der undskyldning med, jamen jeg træner jo til maraton, så det er okay, jeg smutter nu igen og igen, den brugte han mange gange til at komme væk fra det, der var svært derhjemme. Han kom først ud af sin træningsafhængighed, da han til sidst endte med at gå fra sin kone. Det var ikke lykkeligt, men han fik det faktisk bedre med sin træning, da han fik løst de mere grundlæggende problemer, og han ikke behøvede at flygte ind i det her træningsunivers.
Vi bliver nødt til også at kigge lidt på vores omgivelser, når vi skal forstå sådan noget som træningsafhængighed, fordi det er jo noget, der især udvikler sig i de vestlige samfund, og er en konsekvens af den her motionsbølge, som startede tilbage i 70'erne. De enkelte træningsmiljøer kan være mere eller mindre sunde at være i. I nogle miljøer er der rigtig meget fokus på at træne rigtig meget, og have den rigtige fedtprocent, og spise de rigtige paleo-diæter osv. Og det er der nogen, der ikke kan tåle. Jeg har snakket med en ung kvinde også, som sagde, at jeg kan simpelthen ikke tåle at være i de der elitemiljøer. Jeg bliver smittet af det. Jeg kommer til at træne ligesom eliten, og jeg kan jo ikke holde til det. Så er der sådan mere de større miljøer, altså det samfund, vi lever i, de ting, vi bliver fortalt, at vi skal motionere mere, folk vejer for meget, vi skal spise sundere, hvis vi vil leve længere. Det er jo også et vigtigt budskab for os alle, men igen, der er nogen, som så får svært ved at finde balancen i det, og faktisk ender med at træne så meget, så det er usundt. Og så er der medier, blade, modebranchen, som jo illustrerer nogle ret ekstreme kroppe, eller vores kropsidealer er blevet mere ekstreme. Vi skal være slankere, vi skal se ud på nogle bestemte måder, hvis vi vil udstråle succes og kontrol i vores liv. Og igen, det er der også nogen, som har svært ved at håndtere, og som tror, at hvis vi bare følger de der billeder, der er i bladene, så får jeg det godt. Yes. Som en lille afslutning har jeg taget et eksempel med. Han hedder Torben, og han er gået fra den ene yderlighed, som ikke var sund, som hed for lidt motion, over i den anden yderlighed, som hed for meget motion. Og det var altså en udvikling, der skete hen over nogle år. For 4-5 år siden så Torben sådan her ud. Han vejede 225 kilo, og hans liv bestod af masser af mad. 5 liter cola hver eneste dag, pizzaer ad libitum, chips, hygge med vennerne, og absolut ingen motion. Ikke noget sundt liv, så Torben besluttede, at i stedet for at få en fedmeoperation, så ville han lægge sin livsstil om, begynde at motionere og spise sundere. Super, flot, og Torben tabte sig ned til 92 kilo. Han har tabt flere mennesker i sit vægttab. Ret imponerende. Og når man kigger på Torben nu, så tænker man, sund og rask, ung mand, hvor er det fantastisk flot. Og han har også fået masser af anerkendelse for det her. Men bagsiden af medaljen for Torben var, at hele hans liv i hvert fald 3 år kun har handlet om træning, træning, træning. Det var ham, der skulle forbrænde 1200 kalorier på en spændingstime, ellers så talte det ikke. Så fra den ene ekstrem, hvor det kun var mad, der fyldte, til den anden ekstrem, hvor det kun er træning, der fylder. Og også med negative konsekvenser. Rigtig mange smerter. Han kan godt træne 6-8 timer om dagen, flere dage i træk. Det giver smerter. Men Torben har jo så oplevet, at måden at få smerterne væk på, det er ved at træne, fordi så bliver der udskilt de her endorfiner og stresshormoner, og så kan man ikke mærke smerterne så meget. Meget, meget dårlig søvn. 3-4 timer om hver nat med mange opvågninger. Det giver en ekstrem træthed, når det kører over flere år. Tristhed. Nej til vennerne. Det er klart, hvis man både skal passe et arbejde og træne 6-8 timer hver dag, så er der ikke tid til vennerne. Trætheden og en meget, meget bekymret familie. Det var faktisk Torbens søster, der kontaktede mig for et par år siden og sagde, jeg har en bror, vi ikke kan kende længere. Han var en glad fyr, han varede for meget, det var et problem, og vi kan ikke kende ham i dag. Han er fuldstændig væk, og vi kan ikke nå ind til ham. Han har brug for hjælp. Heldigvis så havde Torben også en lille del fornuft tilbage, som var enig med hans søster. Så han henvendte sig, og han har arbejdet benhårdt for at lave om på det her mønster. Og det vi har prøvet at fokusere på, det var at få nuancerne ind i livet igen. Få flere ting ind i livet, som kan give mening, som kan give sjov, som kan give velvære, selvværd osv. Så det ikke kun hedder mad, eller ikke kun hedder træning, men at der også er plads til venner og hobbies og kærester, som det også endte med, at Torben fik. Ikke at alt er fryd og gammel for Torben, men hans liv ser i langt højere grad sådan her ud i dag, og han har det meget bedre. Så konklusionen fra mig lige nu, det er, at sport er sundt, når det giver dig glæde og overskud og velvære. Det er, når du har energi til at træne, og din præstationsevne er i top.
Hvis du præsterer rigtig dårligt, så er det ikke nødvendigvis, fordi du ikke har trænet nok. Det kan faktisk også være, fordi du har trænet for meget. Hvis du træner af lyst og ikke af tvang, er det også et godt tegn. Nogle af de træningsafhængige, de kan ikke mærke forskel til sidst. Og det er et skidt tegn. Det er rigtig godt at kunne mærke forskel og følge lysten, så det ikke bliver tvangspræget. Hvis du kan undlade at træne uden at få mega dårlig samvittighed, så er det også et sundhedstegn. Du kan skrue ned for træningen, hvis du har smerter eller er syg. Det vil sige, at det kan godt være, at du har besluttet dig for at skulle ud og løbe 10 km, men efter 3-4-5 km får du rigtig, rigtig ondt i knæet. Så er det skide flot at vende om. Så er det ikke skide flot at gennemføre. Og det er noget af det, vi skal være opmærksom på, os og hylde os selv og andre, når vi formår at passe på os selv, og ikke kun, når vi formår at presse os selv helt ekstremt. Hvis du sover godt om natten, spiser varieret og tilstrækkeligt, kan du holde til rigtig meget træning, og det er også et sundhedstegn. Når du også har tid til andre aktiviteter end sport og træning, fint at bruge tid på det, men et rigtig godt, sundt liv indeholder også andet end kun træning. Og noget af det, jeg arbejder meget med de afhængige om, det er at finde glæde, værdi og identitet i andet end sport. Det er jo ikke ret ofte, at det er vores sportslige resultater, der gør, at folk har lyst til at være sammen med os. Det er, om vi er sjove, om vi er søde, om vi er hjælpsomme, om vi er omsorgsfulde, og ikke hvor hurtigt vi løber på et maraton. Det skal vi huske at have med igen. Yes. Lige lidt reklame for mine bøger. Jeg har et par enkelte med i dag, og ellers så kommer der til at ligge nogle flyers herude og nogle bestillingssedler, hvor man kan få noget rabat på bøgerne hos det forlag, der har udgivet dem. Der kan I læse mere om symptomerne på træningsafhængighed, nogle personlige beretninger og også nogle råd til, hvordan man kan komme ud af det. Og så er I meget velkomne til at melde jer ind i min Facebook-gruppe, der hedder Træningsbalancen mellem sundhed og besættelse. Der er mulighed for diskussion, og så lægger jeg selv artikler ud, som jeg tænker kunne være relevante for dem, der har interessen for det her felt. Så rigtig god træning fra mig, og tid til spørgsmål og min hjemmeside, som man gerne må kigge på. Ja, vi har lige, vi skal jo nå lige have lidt spise, og så har vi endnu en oplægsholder. Så der er lige tid til et par få korte spørgsmål, desværre. Ellers så løber tiden fra os. Er der nogen, der har spørgsmål? Ja. De 5,8%, som du havde i din undersøgelse, hvor meget svarer de til i befolkningen? Tænker du i hele tal? Altså, hvor mange det svarer til? Jamen, det kommer lidt an på, hvad for en gruppe man kigger på. Hvis man kigger på... På folk, der går i fitness, og det er rigtig svært at måle på i øvrigt, fordi det er noget med, at der er 810.000 mennesker, der er tilmeldt et fitnesscenter, men hvor mange af dem, der rigtig kommer i det, det er uvist. Men hvis vi forestillede os, alle kom og trænede, så var det jo så de her 5-6% af de 810.000, som formentlig havde træningsafhængighed, eller i hvert fald nogle tydelige symptomer på det. Jeg tror så ikke, der er så mange, der reelt dyrker fitness. Jeg har hørt et tal på omkring 500.000, men det giver så også noget med en 25-30.000 mennesker, som kunne være i risiko. Og træningsafhængighed er jo også set inden for løb og triathlon. Så det er alligevel en del, men ikke flere, end hvad man ser i andre lande. Det her det er undersøgt både i USA og i andre europæiske lande, hvor mange der er afhængige af motion, og det svinger fra omkring 3-9%. Afhængig af, hvem man kigger på, og hvilke spørgeskemaer man bruger. Men det, I lige er blevet testet med, det er det, man oftest bruger. Og de finder sig også omkring de her 5%. Så formentlig er det der omkring, det ligger. Andre spørgsmål? Ja, vi har det hernede. Så vil jeg lige i mellemtiden spørge, er der nogen sportsgren, der tiltrækker de træningsafhængige mere end andre? Det er noget af det, der skal forskes noget mere i, fordi der har ikke været kigget så meget på de sportsgrene, hvor man ikke tænker, at det er så oplagt. For eksempel holdsport eller catchersport og andre sådan sportsgrene, hvor man tænker, der er en høj grad af social element i det. Men meget overraskende fandt vi i vores studie, at der var faktisk lige så mange træningsafhængige i fodbold, som der var i fitness.
Er det så fordi, de går ned og træner i fitnesscenteret bagefter og løfter vægte? Mange af dem laver noget supplerende træning til deres fodboldtræning, og er drevet af noget af det samme, ønsket om at blive bedre, er i nogle miljøer, hvor der er enormt meget fokus på konkurrence og præstationer og krop. Jeg holder også foredrag med en ung, kvindelig, tidligere elitefodboldspiller, som har prøvet det på egen krop og kan fortælle noget om, hvad det er, der er på spil i de miljøer. Men igen, jeg tænker, det er de personer, med der har den her personlighedsprofil også, som er i risiko i de miljøer, hvor der er meget fokus på præstationer. Og det er der inden for forskellige sportsgrene. Men der skal forskes meget mere i, hvem der bliver tiltrukket af hvad. Men man kan godt forestille sig sådan noget som triathlon er hårdt ramt. Ja. Fordi store træningsmængder er nødvendigt. Ja. Spørgsmålet hernede? Ja, det er lidt i forlængelse med det, I snakkede om nu. Men kan du kommentere på... hvordan professionelle atleter passer ind i det her billede, og om de alle sammen vil være træningsafhængige? Altså, mit studie har så kun kigget på motionister, men jeg bliver meget ofte spurgt om det, og det er rigtig spændende, og der skal også forskes meget mere i eliten. Men jeg tror, at det at være i et eliteidrætsmiljø på nogle måder kan være beskyttende, fordi der er træner omkring en, der ved noget om træning og træningsplanlægning, og ved rigtig meget om, hvor vigtig restitution er. Der er fysioterapeuter omkring dem, der er diætister. De er omgivet af eksperter, der kan hjælpe dem med at finde den rigtige træningsmængde. For der er heller ingen eliteatleter, der ønsker at komme ud i en overtræningssituation, fordi det nedsætter deres præstationsevne. Så jeg tænker, på nogen måde kan det være beskyttende, men omvendt så skal man selvfølgelig også have de her personlighedstræk i sig for at nå langt inden for eliten. Så der vil være nogen, der er i risiko. Eliten er også... adskiller sig også på den måde, at mange af dem, mange af eliteidrætsudøverne, lever af det. De skal ikke passe et 37 timers job ved siden af. Motionisterne derimod, de er meget mere overladt til sig selv og selv finde grænsen. Selv finde vejen i de utrolig mange holdninger, der er til, hvordan man skal træne og hvordan man skal spise. Og mange af dem prøver at følge alle de råd, de overhovedet kan finde. Og så bliver man lidt forvirret i sit hoved, fordi der er så mange retninger, man kan gå. Og der er ingen, der siger stop. Fordi motion er jo sundt, og det er godt, og vi skal have det i vores liv. Og derfor kan det være rigtig, rigtig svært at finde balancen. For man kan sige, at alkohol og stoffer, det kan man bare lade være med. Motion skal man ikke lade være med. Men det her med at finde balancen i det, er rigtig svært. Og jeg tror faktisk, det kan være sværere, når man er motionist. Jeg tror, vi er nødt til at stoppe med den som udgangsreplik. Så er der en lille pause, hvor I kan få lidt at spise og drikke herude, og så ringer vi med klokken, når vi skal i gang igen. Tusind tak til Mia.